for noget. Vi er da meget forsigtige. Du skal ikke snakke min mor. Hun er død. Er din mor død? Så er det nok. Ingen mobbing mere i junglen. Du skal ikke forsvare mig. Taber, Bjørn. Hvad sagde du? Taber, Bjørn. Du ved, hvad der sker. Hvad sagde du? Taber, Bjørn. Au. Hvad er der? Hvad tror du? Hvad rager det egentlig dig? Hvorfor skal du ikke bare lade mig være i fred? Jamen, Mowgli, jeg kan jo alt for godt lide dig. Det er derfor, du slår mig hele tiden. Nej. Gør for at få en skat på dig, at du skal være forsigtig, når du slås med ulven. Jeg står nok til at passe på mig selv. Nej. Du står nok til at blive dræbt. Og den eneste mulighed for et menneske at overleve junglen, det er ved at lære junglens lov og misstår. Ikke ved at slås. Jeg er ikke noget menneske. Jeg er en Mowgli. Jeg vil skide på din latterlige junglelov. Hvad sagde du? Jeg vil skide på din latterlige junglelov. Det er ikke tid til det her. Det er skoletid. Ej, Bennu. Ikke for fritid. Sig noget, hvad det er. Søde ven, han kan du godt få dig fri? Nej, det er junglen, der er ikke nogen lærer om. I dag, der skal vi lære om junglens lov. Det er noget herligt. Jamen, så sig det frem, når jeg er på. Hvorfor skal jeg kunne alt det der? Okay. Jeg gør det her for at passe på dig. Au. Det gjorde det. Nej, det gjorde ikke ondt. Men det her gør ondt. Lad mig være. Din nar. Du har set ham ordet nar. Nar. Tabernar. Mowgli. Mowgli, kom nu tilbage. Jeg kommer aldrig tilbage. Jeg hader dig. Hvordan synes du selv, din følningsmetode fungerer til videre, hvad du synes? En menneskeunge vil en menneskeunge. Han er nødt til at lære sig junglens lov. Vi skal... Hvordan skal jeg sige det hovedet? Hvor er din snak om lov? Du bliver ved med at slå til det hele tiden. Jamen, er der nogen i junglen, der er for lille til at blive dræbt? Nej. Det er jo derfor, jeg lærer om junglens lov. Og det er jo derfor, jeg chatter til ham. Og forsigtigt chatter til ham, når han glemmer det. Forsigtig. Hvad ved du om forsigtighed? På grund af din forsigtighed er han ikke hævet i hovedet. Ja, men er det ikke bedre, at han bliver slået sønder sammen af mig, som elsker ham, end han bliver dræbt på grund af sin uvidenhed? Kom, lad os finde Mowgli. On a boat
2, 3, 4. Er det gået væk igen? Ja. Jeg forstår simpelthen ikke det. Lærer han ikke det, han skal? Jo, han lærer ting hurtigere og bedre end nogen anden elev, jeg nogensinde har haft. Men samtidig så er han mest dublig og ukoncentreret. Mowgli! Det er ikke godt for ham at gå rundt alene. Der er mennesker i junglen. Mennesker! Ja, mennesker. De vender tilbage. Jeg er ikke tryg ved det. Mowgli! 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 Hey, hey, hey! Tag et billede af mig. Jeg føler håret, det sidder helt perfekt i dag. Altså mig er bare så vanvittig sprød. Ved I ikke, hvem jeg er? Min far er den største og sejeste abe i hele junglen. Jeg har flest bananer i hele verden. Hey, hvad sker? Hej. Hvad sker der? Hvordan går det? Hvordan? Det går selvfølgelig super nice. Så selv. Hvornår er du her i junglen? Jeg bor her. Jeg er i det frie for. Jeg er mig. Cool, så jeg er cool. Faktisk er jeg vel et menneske. Det er super cool. Mennesker er nice. De er næsten ligesom os aber. Ja, men ikke helt så smarte og lækre selvfølgelig. De er ikke seje, men what the fuck? Det er ikke noget, man ikke kan fikse med en lille makeover. Ja, så en stor makeover. Ja, men alligevel faktisk. Hvem er I? Hvad hedder I? Okay, så gør vi det. Er det sådan en gangster street game eller noget? Nej. Okay, sådan her er det. Mowgli er ikke nice. Det er no-go. Okay, cool med os. Hvad skal jeg så hedde? Så, tænker du det samme som mig? Ja, sure, jeg tænker det samme som dig. Mobbe. Der var den. Præcis, han skal hedde Mobbe. Det var lækkert. Lækkert, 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 lækkert. Ej, tak. Jeg har aldrig noget med æbler. Well, it's your lucky day. Men hvor mange bananer på det? Bananer, du ved, de der cool gadgets, der kaldes for bananer. Min far har flest bananer i hele verden. Jeg kan tage så mange, som jeg vil. Hvad skal du med alle de bananer? Jeg mener, man har jo ikke brug for de bananer, man kan spise. Damn, hvor meget du lærer. Bananer make the world go around. We got start. We got class. We got bananas up our ass. Rock your body, yeah. Everybody, yeah. Rock your body, right. Back streets back, alright.
fedt. Tæsketid. Det må du ikke slås med Baloo. Er der bare på den her vogn? Hey, kyllinger, kom tilbage! Jeg er ikke færdig med jer. You want a piece of me? You want a piece of my kung fu? Don't you know Lobo? Se der! Kæmpe! Hey, kæmpe fugl! Tag et billede af os! Ja, tag et billede af os. Vi er mega sprøde i dag. Så I det der? Det er sprøjtet med ild. Utrolig nice. Prøv at tænke på, hvis man havde sådan en lille sprøjt der, så kunne du blive den største konge i hele junge. Jeg vil have en. Jeg bliver syg, hvis ikke jeg får sådan en. Men det er jo faktisk kun mennesker, der har sådan nogen. Men vi kender jo ikke nogen mennesker. Loppe, tænker du det samme som mig? Moppe. Han sagde, at han var et menneske. Han kan skaffe sådan en ildsprøjt. Now I'm the king of the swing, the jungle VIP. I reached the top, but had to stop, and that's what's bothering me. I wanna be a man cub and stroll right into town and be just like the other men. I'm tired of walking around, so Scooby-Doo, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you too. You see it's true, someone like me can learn to be just someone like you. Now don't try to kid me, makeup, I'll make a deal with you. What I desire is red flower to make my dream come true. But tell me a secret, makeup, clue me what to do. Give me the power of man's red flower so I can be like you. Scooby-Doo, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you too. You see it's true, someone like me can learn to be just someone like you. Now you might think it's ridiculous that me, a gigantic physicus, would ever dream I'd like to team with the likes of you, makeup. But together we have powers, all the junk's treasures ours. Be just like the other men, I'm tired of walking around. So Scooby-Doo, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you too. You see it's true, someone like me can learn to be just like you do. Can learn to be you and too. Can learn to be just like you. Pommerfarve. Og lad mig være. Men jeg vil bare tale lidt med dig. Jeg vil ikke lige se sammen med dig. Stop, Farve! Hør du på mig? Hvorfor skulle jeg høre på dig? Tæller ikke for frifolk. Det er jo din mor og far, ikke også dræbt af menneskerne. Jo. Hader du så ikke også menneskerne? Jo, jeg gør. Og sådan en kryb har du i flokken. Et menneskeunge i ulveflokken bliver ynkeligt.
Hele junglen foragter jeg jo. Det er ikke min flok. Jeg har ikke noget med det at gøre. Det er Kæler, som beskytter Mowgli, og hun er leder af ulven. Hende forstår jeg lov. Så må jeg jo vælge en ny leder. En, som er stærk, og en, som er hurtig, og en, som er klar. Måske. Hvorfor er dig, Farve? Mig? Ja, du har ikke tænkt dig at lede ulveflokken. Lede det fri folk? Skulle jeg lede det fri folk? Ja, men det giver for Shakar. Så helt fri, det bliver jeg nok ikke. Det er Shakar, jeg er på din side. Er vi ikke også på samme side, Farve? Menneskerne har det intet at gøre her. Eller hvad? De skal dø. Eller hvad? Mowgli, han skal dø. Eller hvad? Jo, men det går jo ikke, fordi Akela, hun er stadigvæk stærk. Time up. Stille og roligt. Du skal ikke dræbe hende. Hun er en del af vores plan, og hvis du dræber hende, så har vi jo ikke nogen til at hjælpe os med. Stille og roligt. Træk vejret. Øgte, Lisa. Øgte. Tag dig ikke af hende. Hun vil bare slås. Det er kun de dumme, der slås. De smarte, de er bare ikke som mig. Vi lægger en plan for den gamle lederulv. Så får vi hende til at se lille og ynglig ud. Og så bliver planen nødt til at vælge en ny leder. Lederulven. Farve. Ja. Og så er du heller ikke noget problem med at udlevere... Det der er Shakarens retmæssige bytte. Du bliver ikke god leder, Farve. Og vi er samme blod, du og jeg. Samme blod, du og jeg. Det har vi grund til menneskene at vende tilbage. God jagt, Shakar. God jagt. Akela. Store, nemlig gamle leder af frifolk. Stadig ung nok til at forsvare mig selv. God jagt, Farve. Hvad laver du her sammen med tiger og chikaner? Hvad laver du her helt alene, Akela? Ja, og flokken er allerede på nat der. Hvad er det, I vil? God jagt, Shakar. Og god jagt, godbidder. Jeg var ude og promovere, og synes, jeg har hørt noget om mennesker. Det er ikke underligt, at junglen taler om det som tror. Menneskerne er ikke som os, og de hører ikke til her. Der findes så mange slags mennesker. Kun én slags, dem der skal dø! Jeg har hørt om dyr, der strejfer rundt om natten nede hos menneskene. Nogle siger, de stjæler deres spædbørn. Jeg jager, hvor jeg vil, og hvordan jeg vil. Du har ikke det sidste til mig, Akela. Shakar, vent på mig. Du må ikke lade mig alene igen. Okay. Er du okay, Mille? Jeg troede aldrig, jeg skulle opleve den dag, hvor Ulf kommer ud. Kommer en tid, hvor man kan kloge det til sin ven. Jeg er bange for, at det sker snart. Og der er ikke mange tilbage længere. Men du har været god leder. Det er meget rejse. De fleste kan ikke engang huske deres sidste vold. De lever som om hver dag var deres sidste. Og alt det had
er myre nok til os begge to. Jeg er ikke noget menneske. Jeg er ikke nogen ulv. Jeg er ingenting. Probably
jeg er. Jeg er slangen Kara, og jeg spiser små aber som dig til morgenmad. Aber? Jeg er ikke nogen æg. Jeg er en ulv. Nej. En frø. Nej. Et menneske. Du ligner en abe sammen dejlige blødskin. Vi er samme blod, du og jeg. Hvad sagde du? Vi er samme blod, du og jeg. Er samme blod, du og jeg? Må jeg så spørge, hvad du hedder, kære lille blodbror? Jeg hedder Morten, men jeg er et menneske. Altså, det er dig. Der har man jo unægteligt hørt en hel del om gennem årene. Menneskeunge. Jeg er egentlig ikke nogen unge længere. Jeg mener sådan rent fysiologisk. Eller, jeg mener... Hvad laver et menneske egentlig herude i junglen? Jeg hører lige så meget hjemme her, som alle andre. Siger du det? Hvorfor spørger du? Jeg er så helvedes nysgerrig. Et menneske vil give sit liv for at se. Hvad er det for noget? Kan det spises? Nej, det kan ikke spises. Det er alligevel så kostbart at være dø for et menneske. Hvad mener du med at dø for noget, der ikke kan spises? Menneskerne tænker anderledes. Det er det, der gør mig så nysgerrig. Ja, for du er vel et menneske? Er du ikke? Jo, det er det.
human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Don't ask my opinion, don't ask me to lie and beg for forgiveness for making you cry. Making you cry. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Oh, some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I can solve them. Lord heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human, I make mistakes. I'm only human, that's all it takes. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Jamen okay så luk øjnene. Hvorfor? Det er min hemmelighed. Kom så. Luk øjnene. Kan jeg stole på dig? Ja, vi er jo af samme blod. Du og jeg. Er vi ikke? Desuden så har jeg spist aftensmad, selvom det kunne være lækkert med lidt dessert. Går du langt væk? Nu er jeg ikke så nysgerrig. Frem med hænderne. Hold godt fast. Wow, Åbn øjnene. hvad er det? Det er guld. Guld? Ja, guld. Hvorfor skulle nogen slå ihjel for det? Det troede jeg, du kunne fortælle mig. Hvad er det? Hvad er der så specielt ved det? Menneskerne samler på dem. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Men de er så værdifulde for dem, at de laver krig for at få fat i dem. Altid er det krig og død, når man snakker om mennesker. Ja, men ikke når man snakker om dig, Mowgli. Måske er jeg ikke et menneske. Mowgli, gem dig, det er menneskene. Kom du væk. Nej, jeg vil vide om de er, som alle siger. Jeg vil vide om de er ligesom mig. Så bliver du skuffet, det lover jeg dig. Kom nu, vi må væk. Nej, jeg vil vide det. Så god hjem. Hallo, hernede. Hvad? Jeg forstår ikke, hvad du siger. Vi er samme blod, du og jeg. Hey! What are you doing here? Vi er samme blod, du og jeg. Put it down! Drop right there, put it down! Setting the skull! Slet mig! Where did you go from, boy? Oh my god, it's North Koreans! Karl er ret. De dræber hinanden på grund af dig. Du er død. Mærkeligt at folk, som er i Israel, vil slå ihjel på en sten. What about all the things that you said we were
Se, du drikker mig op af os. Nice, eller hvad? Jeg siger det nu. Kom, vi skal ned og give den gas. Lad os gå ned til bananrepublikken. Ja, kom så. Nej. Ja, ja. Jeg siger. Lad os gøre det. Hjælp! Malu! Magia! Akela! Hjælp mig! Put your pinky finger to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. Pop, pop, it's showtime. Showtime, showtime, showtime. Guess who's back again? Oh, they don't know downtown. Oh, they don't know downtown. I bet they know as soon as we walk in. Show up, I'm wearing Cuban links. Designer mix. Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Known to get the color red, the blue. Shit. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be joking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky finger to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. Second verse for the hustlers. Gangsters. Bad bitches and your ugly ass friends. Can I please? Can I please? I gotta show you. Hey, Kela! Kela! Hvad vil du have, Paul? Jeg vil give dig en gave. En gave? Ja, du ved, der står en stor flok bøffel lige nede på søen. En bøffel? Ja, der er mennesker i junglen i nat, og de skræmmer dyrene væk fra sig. Så nu står der et brændt eksemplar af bøffel lige nede på søen. Du ved udmærket godt, som det frie folks leder, at jeg ikke kan sige nej til en god jagt. Nå ja, sådan siger loven jo. Det er også rigtigt. Ja, så er det teologen jo. Er du okay? Er du okay? Sværger, siger gar lige så bag det her. Jeg spørger, udvær! Udvær! Så går vi. Morgi! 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 Tag bakke. Morgi! Ved du noget? Ved du, hvor han er? Jeg ved ingenting. Hvor er Morgi? Er det dig, den der tiger? Svar, jeg brækker halsen. Nej, ikke halsen. Au, hjælp. Svar! Jeg vil altid hjælpe jer. Det ved I. Dig! Hjælpe os! Jamen, jeg ved, hvor Morgi er. Så skal jeg nok fortælle jer. Akela! Akela, hvor er Nu bliver du her. Så Baki, hvad handlede det der om? De har ret. Når en leder ikke kan nedlægge en hylde, så flokken driver hjem til hende. Så er hun for gammel. Hun er færdig. Nu skal skiftes ud. Og alt det der vidste du godt inden skete? Ja, selvfølgelig. Det var der meget bag planen. Det var ikke ligefrem nogen retfærdig kamp, desværre. Men nu bliver det højst sandsynligt Farve, der bliver den nye leder ud. Baki, hvor er Morgi? Ja. Aberne tog ham. Ja, til bananrepublikken, tror jeg. Så ikke så godt ud. Så er det travlt. Morgi, min dreng! Baloo kommer! Så Baki, hvorfor fortæller du os det her nu? Jeg kommer ud af at hjælpe os. Men Chikan har ingen leder. Han følger den stærkeste, eller den, som bliver den stærkeste. Der er ingen loyalitet i denne krop. Ingen! Nada! Njepse! Skynd dig nu! Jeg kan ikke redde ham alene. Men du vil nødt til at have en plan. Jungens lov siger, alle frygter nogen eller noget. Og hvad aberne frygter,
stivner deres latterlige hæler af skræk. Ja, og det er ikke det eneste, som stivner. Kom, lad os spille kart. Over min skønne, smukke, døde. Hun er ikke som os. Hun er anderledes. Hun har sig for sig selv. Hun er sådan for lækker. Man kan ikke stole på hende. Magia, vent dig lige op. Magia. Hvad nu? Det er sandt, Magia. Jeg er ikke ligesom dig. Du skal lov for det. Din ord. Forstår du, Karl? Vi har brug for din hjælp. Ja, det her. Slå. Forstår du? Vi er meget glade for den her dreng. Han er den mest tabreste og klogeste menneske, der nogensinde har levet. Han er min lærling, og skal gøre blue bevare hver eneste job. Magia, vil du have sammen hjælp? Jeg har aldrig bedt nogen om hjælp. Aldrig. Magia, vi kan ikke klare det her uden Karl. Jeg forstår din stolthed, Magia. Sådan en har jeg også. Måske findes der alligevel et stærkere bånd mellem os. Jeg ved ikke. Magia, vi elsker ham, ikke? Jo, vi elsker ham. Kærlighed. Tror du ikke også, jeg har oplevet kærlighed, når vi var den findes? Jeg kunne fortælle dem helt til om kærlighed. Jeg troede, at sikkert ud, at de havde følelser. Det har de, men det har vi ikke tid til lige nu. Jeg skal nok hjælpe dem. Karl, I fucking love you. Mobby, min dreng, vi kommer! Hvad nu kommer? Det er dig, sister. Damer først. Bitch. In the crib, ma, drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot, park it like it's hot, park it like it's hot. If a nigga get an attitude, pop it like it's hot, pop it like it's hot, pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring Sean down and I'm all the best weed cause I got it going on. I'm a nice dude with some nice dreams. See these ice cream, see these ice cream. Velkommen til Bananrepublikken, Mobbe. Mest svedige køb i hele junglen. Jeg vidste slet ikke, sådan nogle steder fandtes. Der er meget, du ikke ved. Kom herned og tag plads. You should think about it. Take a second. Matter of fact, you should take 4B and think before you fuck with those skateboard beats. When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot, park it like it's hot, park it like it's hot. If a nigga get an attitude, pop it like it's hot, pop it like it's hot, pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring Sean down and I'm all the best weed cause I got it going on. I'm a gangster, but y'all knew that. The big boss dog, yeah, I had to do that. I keep a blue flag hanging on my backside, but only on the left side. Yeah, that's the crip side. Ain't no other way to play the game the way I play. I cut so much you thought I was a DJ. 2, big 1, yeah, 3. SC and double O, P, Eagle double G. I can't fake it, just break it. And when I take it, see, I specialize in making all the girls get naked. So bring your friends on. Hey, stop the beat! Hey, monkeys, kan I lide party? I can't hear you! Så lad os fyre den af! Hvad er det for en?
stikke sådan af. Sådan et menneske. Ja, det er lidt fri for. Okay, vi stopper her. Fatter du virkelig, hvor pinligt det der er for mig? Fatter han virkelig, hvor pinligt det der er for mig? Sagde du et menneske? Du sagde, du skabte ting. Jeg har aldrig sagt, at vi skabte en ting. Hvad laver du så? Vi skulle have en fest. Fest? Klokken? Tænker du det samme som mig? Han sagde, at jeg var et menneske. Han løg for os og sagde, at han kunne skaffe ting. Jeg har aldrig sagt, at vi skabte nogle ting. Jeg har kun set, at du vender os, ligesom vi har. Hvis du ikke kan hjælpe os, så har vi ikke brug for dig. Så går der. Stop! Stanser! Læg ham fast. Han skal stå der, mens vi fester. Ja! Jeg dræber jer. Hej, aber. Hvor er mennesket? Ja! Okay. Okay. Er du okay? Ej, hvor er jeg glad for at se jer. Han er jo ligget fast. Kan du ikke gøre et eller andet? Shabba klappe. Slip ham fri. Men forsigtig. Du vil ikke gøre mig ked af det, ved I vel? Det var bare for sjov. Bare lave lidt sjov. Er du kommet noget til? Nej, jeg har det fint. Det er det, Kara. Det er vores kamp. Sig tak til en, som loven kræver. Mowgli og jeg kender allerede hinanden. Okay, der er en anden fra. Jeg laver andet end bare lektier. Det ved du godt. Du har et modigt hjerte og en høflig tunge, Mowgli. Men det skal du nok lade. Men jeg bliver nødt til at gå nu, for det, der kommer til at ske nu, er ikke for små drenge. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should bear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. It's dangerous. Den er ikke slut nu, Mowgli. Der er mere, der venter dig. Hvad mener du? Det er på tide, du bliver voksen. Når solen stopper over Roskilde, skal du møde Shakar. Shere Khan? Har jeg lavet noget for aberne? Hvorfor er de fra? Men Shere Khan? Der er ingen, der bliver dræbt. Nej. For Kela er det andre uløb, beskytter mig. Jeg ville ønske, det var så enkelt. Den farve hisse uden nok til at gøre oprør. De går over på Shakars side, imod Akela og imod dig. Hvorfor det? Jeg er jo en af dem. Jeg vil ikke frie for det. Jeg har aldrig brudt loven. Vi elsker dig, lille frø. Men de andre er bange for dig. Fordi du er anderledes. Fordi du er menneske. Det er løgn. Sig det løgn, hvad nu? Mowgli. Agera taler sandt. Og i nat er timen kommet. Både for Akela og for dig. Du bliver nødt til at flygte. Han kan ikke flygte, han må kæmpe. Er du da blevet sindssyg? En lille dreng mod en tiger. Jeg er ikke en lille dreng. Men Shere Khan, jeg ved ikke. Men er det ikke sådan, at alle i hele junglen frygter Bagheera? Jo, Alle i hele junglen undtagen. er det undtagen mig. Du er stærk nok, Mowgli. Du bliver nødt til at vende tilbage til mennesker. Men tilbage til dem, der dræber hinanden på grund af en ligegyldig sten. Der findes mange slags mennesker. Nogle mennesker er dårlige, nogle mennesker er gode. Du vælger selv, hvad du vil være. Men først må du blive voksen. Du må kæmpe for dit liv mod Shakar. Du har ikke noget valg, Mowgli. De kommer nu. De kalder til rådsmøde. Efter, Ulve. Rådsmøde. Farver har bedt om ordet. Vi vil have farve! Vi vil have farve! Vi vil have farve! Er I ulve eller kryb? Ulve! Er I frie selvstændige dyr eller menneskelige slaver? Frie! Gamle ulve begik en fejl, da de optog et menneske i flokken. Der er ikke plads til mennesker hos
Hvad for noget? Junglens lov. Det er den stærkeste lov, som gælder. Vi er ligeglade med en gammel tandløs holdning. Vi vil have farve! Vi vil have farve! Vi vil have farve! Tak, Ulve. Jeg takker for jeres tillid til mig som mulig ny leder af Stigfolk. Første opgave vil være at løse menneskeproblemer en gang for alle. Skal jeg ensartet og normaliseret jungle. Han var Shakans bytte fra begyndelsen. Jeg siger, vi tager Shakan på ham. Aldrig. Han er en af os. Han har spist med os, han har sovet sammen med os, og han har jaget med os. Han er kun et menneske. Han har aldrig nået junglens lov. Og jeg, som bliver været helt syr for, at jeg kunne blive optaget i kampen. En tyr? 15 år siden? Hvad skal vi bruge nogle gamle rådne knogler til? Eller at løfte det frie folk. Det var da skam fint folk, som ikke holder, hvad de lover. Intet menneske kan leve med junglens folk. Giv ham til mig. Et godt menneske er et dødt menneske. I dag har jeg gentaget så mange gange, jeg er en menneske. Jeg kan se, at jeg er ret. Men eftersom jeg har været jeres bror, jeg er nødt til at lover jeg, at når jeg er en menneske blandt mennesker, vil jeg ikke svigte jer, som I svigter mig. Der skal ikke være nogen krig mellem os. Alle skal have lov til at leve. Men én undtagelse. Du tør ikke at bruge den lille pind mod mig, menneskeunge. Du har aldrig dræbt nogen før, og du har ikke nok mod til at gøre det nu. Det har jeg i hvert fald. Så skyd dig. Du skal ikke komme nærmere. Men jeg skal være sikker på, at det er ramme. Stå stille. Gå din egen vej nu. Men du skal vide, hvis du har brug for hænder, eller fødder, eller tænder, eller et brev, der skal sendes hurtigt om natten, så skal du vide, at du er junglens herre. Junglen er din. Så er der ikke flere prøve. Nej, op på nu. Jeg
they start to dance, and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. The story began me going out on our first date. You and me are thrifty, so all you can eat. Fill up a bag and I'll fill up a plate. We chat for hours and hours about sweet and sour and how your family is doing okay. Even get in a taxi, then kiss in the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. You push and pull like a magnet too. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby. Come on, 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 come on, be my baby. Come on. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Ja, vi skal have skuespillerne på rampen kom. Og vi kan danse det frem, kom danserne rykker lidt tilbage, og vi får parkourfolket ind. Kom så, drenge!
mad. Lad os få madholdet på gulvet.